Hej igen. Velkommen til Morten Rasmussens fiskelektion. Fang fisk. Glem nulture. Bare fang fisk. Fisk med flexibite. Kanon intro. Hej og velkommen til den her video. I den her video er Rasmus og jeg taget ud til Christianshøj Politek. Det er dem her, I skal spørge om, det kan jeg godt sige jer. Der mødte vi Kevin og Niklas, som spurgte lidt ind til det her bombardefiskeri. Men det vender vi tilbage til senere i videoen. Jeg ser, der er en regnbue dernede. Ja tak. På den nye Halloween farve. Dusen kan altså bare et eller andet. En mega fin fisk. Hvad er du på, Rasmus? Jeg har triple tails, orange. Men før de her to gutter de dukkede op ved søen, så havde Rasmus og jeg faktisk noget rigtig fortræffeligt fiskeri. Så. Som I kan se, så gav Rasmus en gas med flexibait triple tail, hvor jeg gik og fiskede med en af de nye Halloween farver med fidusen, hvid med rød splat. Og den stang, jeg fisker med i den her video, det er faktisk en Reaper 2 i 6-6 fod, der hedder 1-7 gram kastevægt. Den kom faktisk ikke i starten, men den er altså landet i butikkerne nu, og det er altså en super sprød stang, synes jeg. Endnu en på den her lille lækre sag. Det er selvfølgelig super fedt, når man endelig er afsted, at man er i god selskab, og at fiskeriet også er super fedt. Triple tail. Den kom 7 gange, den her fisk, og jeg fortsatte bare med at rulle. Og det er også det, man skal? Ja, det der med, at når man mærker det mindste hug på flexibite, så skal man bare fortsætte med at rulle ind, til den mærker vægten på fisken. Sådan. Ja, godt nok. Ja, tyk. Tyk. Tyk fisk. Godt, Rasmus. Tak. Morten. Det er fedt, når man bare sidder og snakker sammen, og så lige pludselig. Rasmus, jeg sad lige og viewed noget video på mit GoPro, og så siger det bare... Smok hey. Det er bare flexibite. Flexibite. Den sidder bare perfekt hårdt i takten. Den kom 4 gange den der. Jeg blev bare ved med at rulle ind. Bombarde og gummi, det kan altså også noget. Nu har Rasmus jo fanget 3 stykker, ikke? Jo. Pas på, at man ikke låses til din navn. Ja. Fordi det kan gøre, at man får en nulture. Ja. Og nulture, det gider vi ikke. Nej. Så derfor er det rigtig godt at kunne en masse forskellige ting, eller i hvert fald kunne finde ud af at fiske med nogle forskellige ting. Og se, nu der igen. Og nulture gider vi ikke. Nej. Men nu det her lille bombardefiskeri. Rasmus, han fisker med en 7-fods Reaper, og det kan man sagtens fiske med sådan en lille bombardefiskeri. Og søen, den er egentlig ikke ret dyb. Så det lange forfang, det er egentlig ikke det, vi har behov for. Så er der 4 på gummi. Så skal man lige huske at tjekke bremsen igen, efter man har fejlet en fisk. Jeg vil gerne lige skrue lidt på den, så man kan sætte krogen ordentligt, når den hugger. Lige i dag har vi fundet ud af, at blydet gerne må sidde omkring de der 40 cm nede fra havnen af. Justere blydet op og ned af linen, indtil du finder en rigtig dybde, hvor der er flere hug end hvad normalt er. Så. Der havde jeg lige hugget igen. Det er fordi, jeg var i gang med at snakke. Der igen. Der. Så den, Rasmus! Woohoo! Gummi, Rasmus. Lad det. Det er fint, det der er rundt. Den er lige landet derude, mand. Så der er flexibite, 6-6 hus. Den er brugt. Får den lige lov til det der? Får den lige lov til det der? Nej, der er sgu egentlig meget godt. Faktisk en rigtig fin fisk. Flot fedt, at den har på hælen. Ja, jeg har ikke alt muligt om det. Vi ikke lære mig at spille sådan en der op. Jeg har alt det med. Jeg har alt det. Altså, jeg plejer jo at have stangen slinket, ikke?
Nej, jeg er lidt uerfaren på det der bombarde der. Niklas kom og spurgte om vi havde lyst til at vise, hvordan man riggede bombarde op. Så hvis man kan hjælpe andre til bedre fiskeri, give dem nogle redskaber, så synes jeg, man skal tage og gøre det. Nul tur gider vi ikke, men nul tur, det får vi alle sammen. Men at have flere redskaber i bagagen, det gør selvfølgelig også, at man højner chancerne mere. Ja, det kan godt være, at de kører flere steder hen bare. Nej. Og vi har jo tænkt tak, vi skulle i alle potentækker her i Jylland. I dag. Nej. Vi skal også nå på toilet og alt muligt også. Nej, vi har også et arbejde. Jeg har skole. Ja, du er jo dømmer. Rykke en op. Sådan, Rasmus. Så snart du skal til hjem. Og det er det 100 på? Jeg tror ikke på dig. Jo, lige ved at pakke sammen. Rasmus, han har faktisk en time mere, end jeg har, men... Med lidenhed med gæster med søen, så stopper jeg nu. Hold. Ja, hold. Det er ikke okay. Nej, det er træls, det der. Ja, det er godt gået. Bare træls for os andre. Jamen, nu har I det samme avn, så kan det jo kun gå... Ja, vi gør et forsøg. Men jeg skal nok lige øve med det her. Så skal jeg lukke dig for, at det kan stærke. Der er jo en grund til, at man følger dem på YouTube. Det kan jeg da tilbage se nu. Jeg tror for det meste klippet, men det er gået rimelig stærkt det her. Det gør også være den første gang, vi fanger på gummi. Nu skal vi heller ikke tro, vi er helt i ombord. Inden vi kørte, så lykkedes det faktisk for Kevin at fange hans første gummifisk efter et bombardeflod. Og det er jo selvfølgelig super fedt, at det man lige har stået forklaret og vist, at det faktisk kan lykkes. Vi har snakket om bombardefiskeri, og vi har rigget op og vist. Og nu står Kevin nemlig med fisk. Kunne du mærke dunket? Det kunne jeg. Var der flere dunk? Overhovedet ikke. Nej, det var et kontant dunk. Man kan fortælle efterfølgende, efter Rasmus og jeg kørt, så havde de faktisk et rigtig fortræffeligt fiskeri. Kevin han fik 2 på gummi, og Niklas han fik 3. Og det var fisket efter et bombardeflod. Så virkelig godt fisket af de 2, og jeg er helt sikker på, at de nok skal komme til at dyrke det her bombardefiskeri lidt mere fremadrettet. Ellers så vil jeg slutte den her video af med at sige tak fordi du så med, og indtil næste gang, så knækker Brik derude. Ja. Tak for hjælpen. Første gummifisk!